I samarbejde med Herning Idrætsråd er Blücher partner på Frivilligprisen for 4. år i streg. Hos Blücher bliver frivilligheden hyldet. Det gør den, fordi Blüchers ledelse anerkender, hvor stor en forskel det gør for familielivet, at ens børn har fritidsaktiviteter, og at man selv har mulighed for at komme ud og få sig rørt i fritiden. Blüchers ansatte møder derfor stor fleksibilitet, hvis vi har brug for at ændre på arbejdstiden for at kunne nå sine frivillige forpligtelser. Yderligere bliver det set som et stort plus, hvis man er foreningsaktiv i sin fritid. At man har mod på at være noget for andre og gøre en forskel i andres hverdag bliver set som en kæmpe styrke. Og i den forbindelse sidder jeg sammen med Pernille, som har vundet årets pris. Det har hun, fordi at Pernille hun er en slags frivillig over de frivillige. Hun er den, der sørger for, at de frivillige de har det godt. Hun sørger for at finde frivillige, og så sørger hun for, at de frivillige har lyst til at blive i klubben. Hvad har inspireret dig, Pernille, til at tage det arbejde, eller tage den frivillige chance? Det har det, fordi at når vi er frivillige, så giver vi andre mulighed for at være en del af et fællesskab. Og hvis det fællesskab det skal kunne blive ved med at være der, så har vi brug for frivillige. Og når man er frivillig, så er det vigtigt, at man synes, det er sjovt, og at det giver en glæde og energi. Og derfor så er det rigtig vigtigt for mig, at de frivillige herude i vores fodboldklub, de synes, det er fedt at være frivillige. Fordi så er vi med til at sikre, at vores børn og vores unge mennesker, de har et fællesskab, de kan være en del af. Det er jeg sikker på, at de er meget glade for, faktisk. Fordi det at være frivillig, det er faktisk noget af det, der gør, at idrætsforeninger rundt omkring i Danmark, de kan bestå. Det er det frivillige arbejde, der gør, at man har tilgængelig motion og bevægelse for alle. Pernille, skal man have nogle særlige kvalifikationer, eller skal man kunne noget, når man bliver frivillig? Når man bliver frivillig, så skal man have lyst til at give sin tid til andre. Og man skal have lyst til at være sammen med andre. Og for at blive frivillig her i en fodboldklub for eksempel, der behøver man i bund og grund overhovedet ikke at vide noget om fodbold. Det har jeg selv klaret mig rigtig fint på i rigtig mange år. Fordi der er rigtig mange andre ting, man kan hjælpe til med, end at være fodboldtræner. Så derfor så handler det egentlig om for mig, at de frivillige har lyst til at være frivillige og bruge deres tid på det.